du rent faktisk. Ja. Du skal heller ikke sidde her. Hvad fanden er det for nogle fusker? Hey, hold nu kæft. Det er fandme min tur. Jeg har tænkt dig at rydde den. Ja, jeg har. Jeg har totalt meget bare følge med i stedet. Det er også det, jeg gjorde. Det er derfor, jeg råbte. Hvorfor savnes dig? Fordi jeg siger, at hvorfor jeg savnes dig? Prøv at lære dig så godt, du siger alle mulige nice ting, Peter. Prøv at lære dig. Peter. 1, 2, 3. We're down south, in Birmingham, I mean south, in Alabama, no place where people go to dance the night away. Yes, Hvordan fanden gjorde du det? Jeg har stået og plukket hende, og så skyder du hende bare. Ja, vildt er så sødt. Jamen, han er 30 år. Godt dig, Danny. Hun fik ikke til skyde. Ej, du ved godt, den optager. Vi øger til 12,5. Come on.
ser dig, jeg går. Godmorgen! Godmorgen! Jo. Godmorgen, Magnus! Godmorgen, Blæk! Godmorgen!